Hi. Hello. Hello, Isa. Hi, hi. Isa. Kan jeg lige få et sådan kop på dig, ja? Kan du sagtens. Det kan måske være, at du er interesseret i at få lagt rør ind. Eller kender nogen, der skal have et. Nej, jeg skal lige sende noget information på dig. Velkommen til 87. Tak skal du have. Kasper. Det kan være, der er røget et vandrør hjemme hos dig, eller sådan noget. Du kender en, der Kasper, bor du har den? Problemer. Ja, nej, jeg var inde og ordne vandrørene derinde. Ordne vandrørene? Ja. Okay. Nu skal du høre, situationen er sådan, at de har alarm i deres hus, og inde i vores alarmcentral, der står så, at der har været indbrud. Det, det kan godt være, at det her trigger der, hvor jeg har været i gang med at stramme rørene til. Ja. Der kom lidt damp ud, sådan. Når man nu rører ved de der varmevandsrør, så damper det noget så grove, når man strammer dem, når det er utæt. Den er positiv. Jeg har lige et stop her. Ja, jeg har nemlig fået et opkald på, at der var problemer med rørene. Kasper, hvilke firma arbejder du for? Det er mit eget firma simpelthen. Norsgaard og VVS. Du har måske aldrig hørt om det. Jeg er nemlig lige startet. Jeg står der på rust og på åde dag. Ja. Ja. Tag den anden gang, ikke? Ja. Kan du så ikke lige sidde og tjekke på de alarmer der? Jo, selvfølgelig. Ja, det er lidt træls, så vi skal rykke ud på sådan noget. Jo, det kan jeg godt forstå. Hvor dit sundhedskort tilbage. Mange tak for det. Og så må du få os en god dag, ikke? Jo, lige over. Hej. Nyt. Godt og ondt.